derfor synes vi, det var nærliggende at lave en skumbille 2 med nogle lidt andre takes på tingene og nogle lidt flere sådan, hvad skal man sige, nogle udvidede erfaringer, vi har gjort os i de år, der er gået siden 1'eren. Så det her er skumbillefilmen version 2 med flere tips og tricks og action og gøjl og gak til, hvordan og hvorledes du yderligere kan optimere dit fiskeri med skumbille. Og det gør vi nu.